Jeg hedder Magnus, og til daglig gør jeg skole på Innovationsgymnasiet på Niels Brock. Vi har nogle idéer til, hvordan vi kan forbedre Innovationsgymnasiet her på Niels Brock. Det handler om omhandler frivilligt arbejde. Det her det tror vi simpelthen vil kunne gavne os selv iværksættere i fremtiden. Det fungerer sådan, at vi laver noget frivilligt arbejde, vi samler nogle penge ind. Herefter vil vi så donere de her penge til Dansk Iværksætterforening og Innovationsfonden, som laver en masse arbejde for os danske iværksættere. Vi kan blandt andet få tilskud til en ny startup, og der er rigtig mange startups, eller elever her på skolen, der går rundt med en idé om at starte en virksomhed. Så det her det kunne være en oplagt mulighed for at kunne hjælpe dem lidt på vej og tage det næste skridt. Så vi har simpelthen valgt at gå med den her idé. Hej så, vi kommer fra Niels Brock Innovationsgymnasium. Vi går alle sammen i første I, og mit navn det er Morten. Jeg hedder Ophelia, det er Magnus, og det er Andreas. Og det her det er nogle af de idéer, som vi er kommet med og gjort os nogle tanker om. Vi håber, vi tager godt imod vores forslag om at hjælpe de danske startups, især her på Innovationsgymnasiet. Tak for jeres tid.